Godt. Nu har jeg åbnet YouTube. Jeg går ind i min kanal. Trykker upload. Jeg går ind og finder den her film, jeg lige har lavet med Screencast-O-Matic og trækker den ind. Flow, PD-opgaven. En lille film om Flow i Office 365. Det skulle være med stort. Sådan. Ja. Flow er en måde at få Office til at gøre ting for mig. For eksempel som her, hvor den laver et blogindlæg automatisk, når jeg uploader. Uploader. En film. Godt. Jeg har lavet den offentlig. Jeg tilføjer den til PD-opgaven, som er der, hvor alle mine videoer de kommer ind, som jeg har lavet til det her. Jeg har lavet en titel, og jeg har lavet en beskrivelse. Vi udgiver den. Nu sætter jeg lige jer på pause lidt, fordi der kommer til at gå lidt tid. Det er ikke sådan, at der sker i samme sekund, jeg trykker upload, at den så laver mit oplæg på Blogger. Så I kommer lige på pause, og så kommer I ind, når den er klar igen. Godt, så er vi i gang igen. Jeg har lige trykket opdater på min Blogger. Og I kan se, jamen Flow, PD-opgaven. Hvis vi går ind og ser bloggen, så er der så med en Flow, en lille film om Flow i Office 365. Og der er så med også et link med til. Så det fungerer det her. Jeg tror lige, vi redigerer indlaget og sætter et mellemrum ind, så vi får selve linket ind her. Så kan vi lige se, hvordan det ser ud. Så. Tak fordi I kiggede med. Ja, inden jeg siger alt for meget tak, så husk, at I kan kigge på min YouTube-kanal. Jeg har lavet en YouTube-kanal kun til min PD-opgave, og jeg har lavet en YouTube-kanal, der relaterer sig til min private YouTube-kanal, hvor jeg laver videoer til daglig. Tak fordi I kiggede med.